Hej alle sammen, velkommen til video, i dag skal man spille det survival game, som I højst sandsynligt kender. Woo! Her, jeg står på en pæl og spiller smart, og nu skal jeg lige tage mig sammen her. Mikkel. Så kører vi sgu. Vi vinder i dag, det har jeg sagt til mig selv. Jeg har lovet mig selv, at jeg vinder det spil, så lader jeg strage ud på eventyrs vej. Der var en kiste, vi kan tage, og der var en økse, yeah. Så du kan bare komme hen til mig og dø i et hul. Nu synes jeg, at det begynder at blive lidt akavt, så jeg stopper med at synge lige med sammen. Og der er sikkert nogen, der sidder og tænker, yes, og der er sikkert også andre, der sidder og siger, tak Mikkel, du har lige gjort os alle sammen en kæmpe stor tjeneste. Også alt det, jeg siger, sjovt sagt, hva? Jeg kan ikke æde, og jeg synes, det er pisse irriterende. Så nu går jeg ned. Her skal vi ikke finde noget. Dyrt at ilde. Jeg tror altså altid, at jeg bliver slået, når det der liv der, det kommer væk. Så det er nemlig skræmmende, faktisk. Men hvorfor får vi kun sådan nogle kedelige ting? Vi tager det bare, fordi så kan vi lave flere pils, da vi får en bue. Men vi får højst sandsynligt heller ikke en bue. Så lige min sko på, gør jeg ikke? Nej, det gør jeg ikke. Hvad har jeg på? Okay. Hallo? Landsbyboer? Hallo? Vi skal ind på den anden side, har jeg lidt på fornemmelsen. Kiste. Nå. Jeg kan faktisk godt lide æbler i survival games, fordi det hjælper sådan. Så det er ikke sådan, at du sådan bare grovæder. Men så kan du bare sådan tage og se, for eksempel nu. Jeg vidste, at den kunne spise Minecraft. Nå. Hvor så? Ej, det er rigtig flot. Det er kiste. Woo! Flere våben. Nej, flere armor. Mere armor hedder det jo sådan nok. Jamen, hvad sker der for mit liv? Der. Så er vi flyvende. Hey, kan man videre ud egentlig? Nej. Vi skulle da ikke gøre det, hvis det var, fordi vi har rigeligt. Men det var meget sjovt, hvis man lige kunne. Fordi så ved vi det. Ej, men helt seriøst. Hvorfor skal de lave sådan nogle svære indgange? Kunne man ikke... Tilt! Er jeg lige gået forbi, ikke? Ja. Var der en kiste? Nej. Hallo? Hey, du kommer her! Hey! Hallo! Men! Vi har ham! Vi har ham ikke! Vi har ham ikke! Flirt for livet! Hvad? Drab vi en, eller hvad? Hvad? Hallo? Ah! Jeg har ikke gjort noget! Jeg får hug til at dø! Ja, ved du hvad? Du kan komme her, okay. Det er uheldigt. I skal i hvert fald have mange gange tak for at se med i den her meget mærkelige video. Men de fleste videoer, de er jo sådan ret mærkelige. I skal have mange gange tak for at se med.